fisk i den gamle auktionshal i Kerteminde og tun. Jamen, tun hører til i den lidt dyre ende, især hvis man skal have den fersk. Fordi den stammer fra Indonesien, og fordi rovfiskeri har gjort fisken en truet dyreart. Men løsningen, skriver Time Magazine, findes også i Danmark. Verdens næstbedste opfindelse i år. Herinde fra en undselig iværksættervirksomhed i Fredericia. Men man kan jo sige, at det har jo været kæmpe stort for os at få den bevågenhed og anerkendelse selvfølgelig, fordi for os har det været et langt sejt træk. Virksomheden har som de eneste i verden fundet en metode til at opdrætte blåfindet tun i tanke som denne. Jamen så tror de faktisk, at de er oppe ved Indonesien. Det handler om at narre tunen til at tro, den er svømmet fra Australien til Indonesien, som den gør for at gyde i naturens verden. I iværksætternes verden er tunen fløjet ind til et bassin på landjorden. I år har den blåfindede tun så for første gang nogensinde ynglet i fangeskab i Fredericia-iværksætternes balje i Australien. På tunen der vil det jo være sådan, at man rent faktisk kan tage trykket af fiskeriet på den ene side, og samtidig så vil man rent faktisk begynde at opdrætte fiskeyngel fra den blåfindede tun i fangeskab til nogle genudsættelsesprogrammer. Det er ikke raketvidenskab, men nummer 2 opfindelse efter en NASA-raket, skriver det amerikanske blad. Fiskegrossisten i Kerteminde er enig. Det vil være rigtig, rigtig dejligt. Så vidste man også, hvad de har fået at spise. Rovfisk kan godt indeholde en del tungmetaller. I og med, at man opdrættede dem, så havde man fuldstændig styr på det jo. Ja.